der. Kom så. Hej, jeg skal bevise differentiering af procent. Y er lige med A er lige med X i anden. Den tegner vi så. Det her første punkt, den hedder X, og den hedder Fx. Så tager vi et andet punkt, den hedder delta Y, delta X, og Fx plus delta X. Vi tegner en tangens, der går igennem det her punkt, og den tegner vi så. Så tegner vi en kant, der går igennem de her to punkter. Vi kalder tangenten AT, og sekanten AS. Vi skal så finde A, og den er lige med delta Y, divideret med delta X. Og vi ved, at delta Y og delta X, det bliver lige med Y2 minus Y1, divideret med Y2 minus Y1. Godt så. Vi finder først Y2. Den bliver så Fx plus delta Y. Minus Y2, som er Fx. Og så divideret med delta X. Godt. Så. Og det. Og så, da vi ved, at Y er lige med X i anden, så kan vi bruge det sammen her i vores formel. Så parentes Yx plus delta X i anden. Altså anden ude for parentesen minus X i anden. Divideret med delta X. Og da det ene i anden plus det andet i anden plus det doblede produkt. Den formel kan vi godt bruge her. Så X i anden plus delta X i anden plus det doblede produkt, som er X, 2x og delta Y, delta X, minus X2. Divideret det hele med delta X. Og så visker vi lige det her ud. Nu har vi jo den her, og så kan vi reducere lidt. Fordi der står x i anden her, minus x i anden her, det giver 0. Ja. Så det gør vi så. Så delta x i anden plus 2x delta Y divideret med delta X. Og fordi der står 2 der, så hvis der man dividerer med hinanden, så bliver det bare til et normalt delta X. Så A bliver lige med delta X plus 2x. Okay. Vi kommer jo så frem til, at når AS går mod 2x, når delta x går mod 0. Det var det.